Så er vi i gang, hvor vi optager film her i haven. Og jeg går bare rundt om kameraet, mens jeg snakker. Så må vi se, hvordan filmen den bliver bagefter. Kameraet står jo på jorden, så alt andet lige, så er det måske lige lidt dårlig øjenhøjde at blive filmet for. Ja, sådan er det.